16, figyelsz? 16. Ilyen 16. Háj. Så går vi igen her. Det skønne sted. Det skønne sted. Jeg har lige været over at besøge en god veninde. Yes. Og nu er vi på vej hjem til Hellerup igen. Så jeg blogger senere. Nu sidder jeg her og venter på bussen. Og det er det stofsted der. Så jeg håber meget, I følger min kanal derhjemme. Og husk, at hvis jeg finder min taske igen, så kan I møde mig til meet-up næste fredag fra 13 til 18 i City 2. Vi ses! Bussen kommer snart.